Hej og velkommen til Tos med Heidi. Hvad er sten? Hvor kommer de fra? Og hvad består de af? Vi ved, at alle sten har været del af noget større, en klippe eller et fjeld. Sten og mineraler har forskellig hårdhed og kan inddeles efter Mohs skala. Man bruger blandt andet denne hårdhedsskala som en måde til at hjælpe med at identificere mineraler på. Og det kan man gøre ved at ridse ind i et mineral med et andet stof, som har en kendt hårdhed. Bjergarter og dermed sten er opbygget af mineralkorn. Stenkorn kan have afrundede eller skarpe kanter. Korn med skarpe kanter kaldes krystaller. Den lille animation, der kører her i baggrunden, er det, som vi kalder grain growth, og på dansk kornvækst. Og det viser kornvækst i størrelse af korn i et materiale ved høj temperatur. Jo mindre korn er, jo hårdere er materialet. Og man kan se det samme mønster her med kornvækst i sæbebobler. Vi inddeler i dag sten eller bjergarter i 3 typer: magmatiske, sedimentære og metamorfe. De magmatiske bjergarter, som er de vulkanske, dannes, når smeltet bjergart afkøles og størkner. Hvad er magma? Det er en super varm blanding af smeltet og halvsmeltet sten, der siges at flyde dybt under jordens overflade. Og så længe det er under jorden, kaldes det magma, og det ændrer navn til lava i det øjeblik, det når jordens overflade. Og når denne lava så afkøles, dannes der vulkansk klippe. Og det er altså en af de 3 hovedgrupper, man inddeler stentyper i. Vi lærer, at jorden er opbygget af lag. Den indre kerne, den ydre kerne, kappen og skorpen. Og at magma stammer fra et sted enten i den øverste del af jordens kappe eller nederst i skorpen. Magma kan dannes på forskellige måder, og det har at gøre med magmaens vej til jordens overflade. Det er tryk og varme, den møder på sin vej, samt vand og andre faktorer, der kan have indflydelse på smeltepunktet. Man mener også, at vulkaner er placeret over såkaldte magmakamre. Hvis vi nu sådan rent hypotetisk forestiller os, at vi ikke ved, hvor den reelle overflade på jorden er, og at vi har gamle ruiner i mange lag under det, som vi kender som jordens overflade. Som hvis vi kigger på bundene af vores verdenshave, så kunne det jo ligne gamle byer. Men hvis vi forestiller os, at der er ruiner fra tidligere reset, og at disse ruiner under de rette omstændigheder kan danne smeltet sten. Her tænker jeg på Lemurys vulkaneksperiment. Nicolas Lemery var en fransk kemiker, født i 1645. Han var en af de første, der forsøgte at forklare kemiske reaktioner mellem små partikler. Han opdagede, at varme udvikles, når jernspåner og svovl gnides sammen med vand. Og dette begravet kun få meter i jorden kan efterligne et vulkanudbrud. Han betragtede dette som et potent middel i årsagen til vulkansk påvirkning. Og vi har jo alle 3 elementer i jorden under os, både jernspåner, svovl og vand. Når vi taler om smeltet sten, så vil jeg lige vise 2 små videoer af, hvordan man kan smelte sten. Hello, I'm here to show the power of a Fresnel lens. The particular lens I have concentrates the light down to a point, which means it is extremely hot. So I have a rock on a stack of cinder blocks here. Just turns it red hot and it melts it. Now this particular rock is volcanic rock, so it's igneous, and when it heats up and melts, it's pretty much exactly like hot lava.
and then when it cools back down, it's like obsidian or dark glass. It's very interesting. So I'm going to move this up so you can see what it's doing to the rock. You can see some of the areas that have cooled are almost like glass. I funneled sunlight through this giant lens from an old TV onto an amethyst gemstone, and I compared it to a lava rock and a piece of glass. I put the blue glass on the hot seat first, then aimed the solar death ray right at it. The concentrated solar energy quickly melted the sharp edges off the glass into a blue glob. When I took the light off, the glass glowed and then cooled into this beautiful sapphire sphere. I then aimed the solar death ray at the rock, which quickly melted into glowing hot lava. I turned the rock so I could use the bright light to melt all sides of it. It takes hellish temperatures to melt rock like this, and when I took the light off, it glowed and then cooled into this black glassy obsidian. The amethyst gemstone was totally different. Under the bright light of the solar death ray, it turned from purple to bright white quartz. What I ended up with was black obsidian, beautiful melted glass, and white quartz that had once been amethyst. Den næste type af sten er de sedimentære. Og til det har jeg også en lille video, der kort forklarer, hvordan vi i dag mener, at sedimentære lag opstår. The Yorkshire Dales National Park covers 1,500 square kilometres. Different parts of the park have different surface rocks. Why is this? 350 million years ago, it was under a warm, clear tropical ocean. Skeletons of sea creatures collected in the bottom, in layers. The sea became shallow and silty mud was laid down. Under its weight, the sediments were squeezed into limestone that cracked into vertical joints. Later, rivers washed sand into the sea. The mud hardened into shales, the sand into grit and sandstones. Then layers of younger rock built up on top. Earth movements cracked the whole crust along fault lines, and all this time erosion was shaping an undulating surface. Then in the last few million years, great ice sheets scraped away at the landscape. As they melted, they left sharpened peaks in some places and bare limestone in others. And the meltwater continued to run off over the fault line, cutting deep coves and gorges. Nå, men videre til den sidste stentype, som er de metamorfe bjergarter. Metamorfe bjergarter dannes ved, at varme og tryk og mineralrige væsker, eller en kombination af disse, ændrer den oprindelige bjergart til en helt ny bjergart. Den oprindelige bjergart kan enten være sedimentær, magmatisk eller endda en anden metamorfart. Ordet metamorfisk kommer fra græsk og betyder at ændre form. Nu har vi hørt lidt om, at meget af vores historie går mange år tilbage i tiden. Men hvordan ved vi med sikkerhed, at det er korrekt? I dag mener vi at kunne datere meget præcist tilbage i tiden, både i is, vand og sten. Men som du nok kommer til at høre, så vil jeg bruge ordet antagelse en del gange. Jeg har ikke selv nogen idé eller agenda til, hvor gammel jeg ønsker jorden skal være. Jeg ønsker nok bare at prøve at finde sandheden. Forskere, der fortæller os, at is er millioner år gammel, antager, at hvert lag repræsenterer et år. Hvordan ved vi, at et lag er lig med et år? Vi ved, at fænomener som storme blandt andet også afsætter lag. Og da man i 1992 gravede et fly fra 2. verdenskrig fri fra isen på Grønland, så var flyet, som var blevet døbt Glacier Girl, dækket af 80 meter is. De 80 meter is bestod af tusindvis af islag, og ville dermed indikere, at flyet havde ligget der i mange tusinde år, og altså ikke blot 50 år.
det vidner lidt om, hvor hurtigt lag kan akkumuleres. Altså med mindre 2. verdenskrig foregik for tusinder år siden. Nå, men vi har jo også den anden dateringsmetode fra søer. Når man kigger på sedimenter af lag i søer, så er det en historisk fortolkning at antage, at sedimenter øges langsomt med en konstant hastighed. Undersøgelser har vist, at flere lag dannes som et resultat af let nedbør, øget flodstrøm og øget snesmeltning. Hvad så med datering af fossiler? Fossiler er ofte ikke dateret direkte, da brug af kulstof 14 kun kan datere nogle tusinder år tilbage. I stedet finder man alderen på de omkringliggende lag af enten aske eller klipper, der ligger over eller under fossilet. Metoder, der bruges til at datere bjergarter, omfatter måling af isotoper, men det er lidt snørklet, så kort fortalt er man nødt til at antage en masse. Den store uoverensstemmelse. Stenlag, der er 520 millioner år gamle, ligger oven på lag af sten, der stammer fra 1,8 milliarder år siden. I 2021 gjorde et hold forskere brug af en teknik, der undersøgte den varme, som stenen gennem tiden har udsendt. Og de mener nu at kunne forklare denne store uoverensstemmelse. De siger, at ødelæggelserne stammer fra en event, der skete for 700 millioner år siden. Dengang et forhistorisk superkontinent ved navn Rodinia revnede. Det gamle kontinent skulle efter sigende have revet dele af kløften i hver sin retning, som så skyllede sten og bundfald ud i havet. Det er derfor, der er opstået dette hul i tiden mellem stenlagene, hvor stenlag fra vidt forskellige perioder er endt oven på hinanden. Jeg synes bare, vi skal lade det synke lidt ind, og lad os se på, hvad vores øjne fortæller os. Prøv at kigge lidt på billedet. Her er der efter sigende 150 millioner års forskel i lagene. 504 millioner år gammelt, 340 millioner år gammelt, 504, 340. Det ligner jo bare en ældre murstensvæg. Ja, så man kan sige, at vi har et problem. Vi kan ikke direkte måle alderen på stenen, og der er rigtig mange antagelser involveret. Hvordan ved vi for eksempel, hvad de oprindelige betingelser var i stenprøven? Hvordan ved vi, at mængden af elementer ikke er blevet ændret af andre processer i fortiden? Ja, hvordan ved nogen, at henfaldshastigheden har været konstant siden klippen blev dannet? Svaret er, det ved de ikke. Generelt synes jeg, at vores teorier om jorden er lidt hullede. De fleste vil i dag kunne genfortælle, hvad de har lært i skolen, og det er, at vi er en ubetydelig lille kugle, der hvirvler rundt i et stort univers, der opstod for 13,8 milliarder år siden ved en eksplosion startet ud af ingenting. Hvis menneskene bliver oplært og ser og tror på det, de lærer, så er det også det, der er deres virkelighed og det, de navigerer efter. Så kan man sagtens have skolebøger, lærere, professorer, som alle er udlært og oplært efter noget, som de tror er rigtigt. Nogle gange tænker jeg, at vi er et stort forsøg her på jorden, og så er der nogen, der trykker på en knap og sender et eller andet tos ind til os for at se, hvordan vi reagerer. Ja, måske der sidder nogen med en stor skål popcorn og smågriner og tænker, jamen hvad laver mennesket nu?